Velkommen til Bilka Wine Club. Verden er fuld af fantastisk vin, og især den nye verden gør det så godt, at man næsten nogle gange glemmer det oprindelige. I dag der hylder vi Frankrig. Vi skal til Alsace, vi skal til Bourgogne, og vi slutter i Rhondalen. Det bliver helt magnifikt. Lad os få den første vin i glasset. Det her, det er Riesling fra Alsace. Det er ingen hemmelighed, at Riesling taber en lille smule terræn til Tyskland i de her år. Og det er en skam, fordi alsacisk Riesling, det er jo som regel udgangspunktet. Der er lidt mere fylde, og der er lidt mere tæthed, og det er altså stadigvæk sindssygt lækkert. Lad os starte med at dufte til vinen. Masser af lækker Riesling-noter. Der er citrus, der er røde æbler, der er en lille smule lime og lidt limeskal. Det dufter fuldstændig som det skal. Helt klassisk. Lad os prøve at smage på det. Super lækker mundfornemmelse. Det sidder rigtig godt i munden, og det er klassisk Riesling. Men til forskel fra de tyske, så er der lidt mere sådan tæthed, fedme og volume på det her. Og det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg kan godt lide det. Og det gør det også til en meget alsidig madvin. Så til noget bagt laks eller nogle gode tærter, er det her fuldstændig perfekt. Vi skifter spor. Fra det nordlige Alsace tager vi til det sydlige Rhône, og vi skifter også farve fra hvid til rød. Vi er som sagt i Rhondalen. Det her, det er naboen til Châteauneuf-du-Pape, som mange kender. Det er området, der hedder Gigondas. Og her får man altså rigtig, rigtig stor value for pengene og store vin lavet på den drue, der hedder Grenache. Lad os prøve at dufte til det. Ingen tvivl om, at den her vin den skal åbnes i god tid, men allerede nu vil den her op af glasset masser af røde bær. Masser af de her sydfranske krydderier, det der hedder garrig, altså tørret timian og rosmarin. Der er også noget kød og noget oliven og noget pølse på det. Det dufter sindssygt godt. Lad os prøve at smage på det. Lækker vin, stor vin. Den holder 15%, og der er ret meget power på frugten. Men det sidder rigtigt. Kammer ikke over. Der er igen syre, der er tannin, og så er der fad. Og det her, det er altså lidt en bullerbasse, der virkelig kan tage noget mad og nogle store bøffer. Det bliver nærmest ikke bedre. Vi skal videre. Vi skal til Bourgogne, og det bliver hvidvin igen. Lad os få den åbnet. Proppen er kommet op. Vi er i det sydlige Bourgogne, ned omkring Mâcon, fra et hus, der hedder La Bourgondie. Lad os få den i glasset. Fuldstændig fantastisk flot farve. Lad os prøve at dufte til den. Det dufter fuldstændig fantastisk. Masser af sådan klassiske noter. Der er sådan hvide stenfrugter, der er noget smør, en lille smule smør, lidt nødder. Og så er der lidt af den her mineralitet, som kan være lidt svær at forklare. Men mit bedste bud, det er, har du en indkørsel eller sten, så kort derud hæld noget vand på, eller når det lige har regnet. Den der friskhed, som de her sådan sten afgiver, det er der altså her. Det kommer altså fra jordbunden og jordbundsforholdene i Bourgogne. Lad os prøve at smage på det her. Det her er fyldigt. Det er lækkert. Det er fedme. Selvom der ingen fad er på, så er der igen lidt af de her hvide stenfrugter. Der er noget kvæde. Og så er der altså en sindssygt lækker syre. Og igen, når vi snakker hvidvin, så er det syren, vi vil have. Selvfølgelig i god kombination med frugten. En sammensat vin. Og en vin, som har nogle andre, lidt mere komplekse, bredere lag, end for eksempel sådan en slank Riesling her. Men et ypperligt eksempel på Bourgogne til en rigtig, rigtig skarp pris. Det her, det er fransk, når det er rigtig, rigtig godt og velrepræsenteret i Bilka. Der er slank Alsace, dog med lidt fylde. Så er der stor fylde i Gigondas fra det sydlige Rhône. Og så slutter vi af med hvid Bourgogne, der simpelthen bare har det hele. Husk nu, at Frankrig leverer igen og igen. De oversøiske er spændende, men gode gamle Frankrig er der altså ikke noget galt med. Vive la France! Det er helt magnifikt.